Så er det blevet lille juleaften. Det er den 25. december. Og det er ikke det lille juleaften, det er eller første juledag. Er det ikke det, det hedder? Nå. I dag står det ikke på det vilde. Jeg tænker mig og Freja, vi skal over til min far. Og lige sige hej og give ham gaver. Og dem vi har til ham. Og han har vel også nogle gaver til os, tror jeg. Ellers så står det ikke på det vilde. Jeg skal aflevere Freja en gang i aften. Men det er det. Og så lige nu, så står jeg lige og kigger på, hvad jeg har fået af gaver. Og så spiser jeg lige en jødekage. Kan I se, hvad jeg har fået fra jer? Er du tørstig? Ja. Men ja, I kan høre, der sker ikke det vilde i dag, det finder vi ud af. Det er jo sidste dag med clickbait, så der sker faktisk ikke noget vildt i dag. Det må vi lige se på. Nu er vi på vej over til min far. Min mor, hun er så sød, hun lige kører stover. Det er meget rart, så vi skal stå bøvet med det og komme derover. Er du klar, Freja? Total. Total. Jeg ved ikke, om vi kan se mig. Vi har lige været med min far. Nu kommer min mor og henter os. Farmor kommer og henter os, ikke? Og så skal vi hjem. Så skal vi have noget aftensmad. Vi skal finde ud af, hvad bliver. Og så skal jeg aflevere Freja derefter. Hey! Nå, hvad hedder det? Jeg vil lige rense nogle charmelingonger og skære dem ud. Steg dem, steg noget bacon, så det er klar til i morgen. Yes, det vil jeg gøre nu. Og så skal jeg også lave noget mad herefter. Ja. En lille champignon, så skærer vi den ud. Skyller vi, så skyller vi en lille champignon. Og nu, ja. Nu har jeg næsten skåret 800 gram champignon, og jeg tror, det her er rigt nok. For jeg gik lidt og læste, og der stod der sådan, at 200 gram champignon var nok til hvad hedder det, en bakke leverpostej, jeg tager to med. Så ja. Aner det ikke, jeg har aldrig sgu haft det med før, så jeg håber, det er nok champignon, når jeg får dem startet og sådan noget. Jeg har lige lidt tilbage nu, så det vil jeg lige skære ud, og så skal vi have noget aftensmad. Yes, jeg ved godt, at jeg næsten ikke kan se, at jeg har mit tøj, eller jeg har en sut i munden, og alle tingene fyldt op her, for nu skal vi aflevere Freja. Hende og min mor er lige gået i forkøbet, så de er ude i bilen lige nu. Jeg skulle lige tease af, inden vi kørte. Men yes, vi skal have afleveret hende ved hendes mor, og så er vi ja, hjemme igen, tror jeg. Som I nok kunne se, så har jeg lige fået rester fra i går. Og så har vi afleveret Freja. Så er alt ordentligt. Jeg blev spurgt, om jeg ville komme i byen i dag. Jeg overvejede det faktisk meget. Men så fik jeg at vide, at vi havde rester liggende fra i går af. Så er det som om, at det tiltræk skulle bare lidt mere mad, end at tage i byen og være dum. Så ja, jeg tog hjem. Eller jeg tog, ja, vi kørte hjem, og så har jeg lige spist, og der er kæft, hvor fodret, mand. Jeg tror, jeg kunne drikke det der sovs rent. Nå, jeg tror, jeg vil hoppe i seng nu. Jeg har ikke fået lavet så meget, jeg bare sidder og set YouTube og Skype og sådan noget, så ja, jeg vil hoppe i seng. Jeg håber, I nødt til at se med. Og så vil jeg redigere vloggen her i morgen, for jeg vil bare hoppe i seng nu, ja. Tak fordi I så med, vi ses i morgen. Hej hej. Forresten, jeg glemte lige, clickbait-uge er jo færdig nu, så til jer, der er rigtig træt af det. Det kan jeg være glad for, fordi det er over nu. Jeg ved ikke, om jeg skal lave en status på det. Jeg gider i hvert fald ikke at lave så markant clickbait mere, men jeg håber, I kunne lide det. Det kunne jeg i hvert fald. Men vi ses i morgen, som jeg allerede har sagt. Hej hej nu. Nu er det hej hej.